Hej, mit navn er Ivan Braun. Jeg er professionel bjergbestiger. It's a bit hot up here. Could you send some cold beers, please? Hej, jeg er Ivan Braun, og i dag vil jeg vise jer en rigtig fed støvle, som jeg selv bruger ude på mine eventyr. Her ser du Hägglöfs bud på en fed støvle. Hägglöf Solid Light. Det er en forbavsende let støvle. Kun 670 gram per støvle, hvilket er meget let for en stiv støvle som den her. Støvlen er en læderbetrukket Gore-Tex-støvle, som gør, at den er både vandtæt og åndbar. Bemærk, at støvlen er ret bred og har plads til de fleste nordiske fødder. Omkring tåen er der en kraftig gummiforstærkning til at beskytte støvlen mod skarpe klipper og is. 2 sæt låseøjne gør, at du kan snøre støvlerne uens på forskellige dele af foden. De helt store lækkerier kommer i form af indlægssål. Sålen er et kapitel for sig selv af lækkerier. Jeg vil fokusere på, at sålen kan formes præcis efter dine fødder. Helt enkelt ved en kort tur i ovnen. Og som du kan se, bruger jeg selv støvlen. Husk, at støvlen kan købes hos Outdoor Experten.